Hvordan kan du som leder udvikle din organisation til at have de bedste betingelser for trivsel blandt dine medarbejdere og for at levere gode resultater? Det kan der være rigtig mange forskellige svar på. Svar, der er rundet af forskellige discipliner, og som derfor afhænger af, hvilke briller du tager på. I faget ledelse, incitamenter, motivation og normer, der udfordrer vi problemstillinger i din egen organisation med indsigter fra både økonomi, psykologi og statskundskab. Hver af de her discipliner, de har sit eget blik på, hvad der skal til for at skabe motivation og trivsel og resultater i offentlige organisationer. Og tilsammen, der er de her tre discipliner med til at få dig til at lykkes som leder. Vi arbejder på faget ud fra en fælles didaktisk grundmodel, som hedder kvadrantmodellen. Med denne model får du en systematisk ramme for at analysere organisatoriske problemstillinger med en samtidig inddragelse af økonomiske, politologiske og psykologiske perspektiver. Med det økonomiske perspektiv kigger vi på, hvordan økonomisk styring finder sted i offentlige organisationer. Det vil sige, hvordan incitamentsystemer, aflønning og forfremmelsesmuligheder betyder noget for medarbejderes performances. Mange ledelsesbeslutninger er også investeringsbeslutninger, hvor man afvejer omkostninger over for afkast. Og det gælder også, når man tænker om investering i medarbejderes kompetencer og forfremmelsesmuligheder og i jobdesign osv. Og med det politologiske perspektiv, der kigger vi på, hvad der er det særlige ved offentlige organisationer og deres medarbejdere. Nogle centrale spørgsmål, det er her, hvordan den politiske ledelse og de mange indflydelseskanaler, der er for offentlige ansatte, kan gå ind og udfordre dit ledelsesrum. Vi ser også på, at mange offentlige ansatte er fagprofessionelle. Det vil sige, de går op i at levere kvalitet over for borgerne, og de har deres egne faglige normer for, hvordan de skal løse deres opgaver. Det betyder, at der er forskel på, hvordan forskellige ledelsestiltag virker. I det psykologiske perspektiv kigger vi på, hvad motivation er, og hvad der motiverer medarbejdere til at ville gøre det godt i deres arbejdslivs sammenhæng. Vi kigger på, hvordan organisationens betingelser betyder noget for dette. Vi kigger også på, hvad det vil sige at være en person, og hvad det vil sige at have faglig identitet, og hvad det vil sige, at du som leder medvirker til at skabe gode, vitaliserende betingelser og psykologisk ild for, at dine medarbejdere kan opleve mening og motivation i deres arbejdsliv. Vi anvender så også kvadrantmodellen til at samle op på de tre perspektiver i en fælles analytisk ramme for at forstå organisatoriske problemstillinger, hvor vi inddrager incitamenter, motivation og normer. Det giver dig et velfunderet og et kvalificeret grundlag for at bedrive ledelse i organisatoriske sammenhænge, der er komplekse. Dette er også en af grundene til, at tidligere deltagere ofte fremhæver, at netop dette fag giver dem en mulighed for at kvalificere deres ledelseskapacitet i forhold til at håndtere komplekse organisatoriske problemstillinger.